Det er ganske enkelt at opsætte din Android-telefon til internet med Lebara Mobil. Start med at åbne indstillinger. Her vælger du enten trådløst og netværk eller mere, afhængig af din telefons menu. Gå herefter til mobile netværk og vælg adgangspunktnavne. Tryk på menuknappen og vælg Ny APN. Under navn skriver du Lebara Internet. Under APN skal du skrive internet. Rul nedad på siden til mobil landekode eller MCC. Her skal der stå 238. Fortsæt til mobil netværkskode eller MNC. Her skal der stå 02. Gå derefter til APN-type. Ser du her en checkbox med 3 muligheder, skal du vælge internet. Har du derimod et fritekstfelt, skal du ikke skrive noget og bibeholde ikke indstillet. Afslutningsvis trykker du menu og gem. Tjek herefter, at det adgangspunkt, du netop har oprettet, er markeret grønt. Du er nu klar til at gå på internettet med dit Lebara Mobil SIM-kort. Hvis du har spørgsmål til os, er du meget velkommen til at kontakte os via e-mail eller Facebook.